Når vi i Ledernes Kompetencecenter kigger på tværs af vores seneste undersøgelse og tænketanke om ledelse, så er det især tre ting, der springer i øjnene. Behovet for livslang læring, ønsket om værdiskabende relationer og ikke mindst tid som en knappe ressource. Lederlounge er udviklet med afsæt i netop disse behov. Til Lederlounge kommer du til at møde andre ledere, udveksle erfaringer og få den seneste viden, så du bliver holdt ajour med, hvad der sker på ledelsesområdet.